Ja, så er vi til julefrokost over hos mormor. Vi kan se hende her, hvor hun sidder og hygger sig med juleøl og frikadelle, tror jeg det er, hun spiser. Og Jane sidder over i sofaen og får sin rødvin, det skal hun jo altid have. Og hun har også taget godt for sig af retterne. Ja, skål også. Ja, og så sidder hun og skåler med Mål, som jo drikker snaps. Det er der ikke nogen af os andre, der vil have sammen med ham. Og her har jeg så et blik ud over al vores julemad. Med blodpølse og frikadeller med rødkål og æbleflæsk. Og æbleflæsk, ja. Og det er jo dejligt at se. Det hedder sortpølse. Nej, det er sortpølse. Ja. Ved du, hvorfor det hedder sortpølse, mor? Det er fordi, det er lidt barsk. Nå. Har du selv prøvet at lave sortpølse? Ja. Har du det? Der er helt fadfuldt Har du til det? kærlene. Nå. De elsker det jo. Hvordan lavede man det? Ja, det Ja, så slagte man en ko. Ja. Nej, Jan, det var da ikke en ko, man bruger til blodpølse. Er det ikke også en gris, mor? Nå, så slagte man en gris. Jo, fra en gris. Ja, det er der fra en gris. Jane, hun Vi er... slagter jo gris. Ja, Jane, hun er et brøvl, så... Nå, slagte man en gris. Ja. Men ellers så sidder vi her og hygger sig, og om lidt, når vi er færdige med at spise, så skal vi have kaffe, og så har jeg bagt vaniljekranse. Så her har vi en lille julehilsen fra Gøstinge.